Det er ikke alle scoretricks, der er lige gode, og man kan komme galt afsted, hvis man bruger de forkerte. Hør bare her, hvad nogle af de største turn-offs er. Hvis han er sådan alt for nærgående, tror jeg. Alt for påtrængende. Har du oplevet det? Ja. Hvordan? Sådan folk, der bare ikke rigtig egentlig ved, hvad de skal sige, men bare kommer hen og sidder og glor på en, og egentlig ikke sådan... Ja, bare sidder ved siden af en og rører ved en og kigger på en, men egentlig ikke siger noget. Det er bare sådan lidt akavet. Sammenvoksede øjenbryn. Det er fandme kedeligt. Det tror jeg. Det er satme trist. Det går jeg ikke med på. Der er mange. Men jo, de der score-replikker. Er det en G-streng, du er, eller hvad de plejer at hedde, dem der? Dem med, stjernerne er faldet ned, eller sådan et eller andet helt vildt plat, hvor man kører sådan ud på det plan. Surstær, kan man sige det? Det ved jeg ikke. En af fyr, der står og prøver lidt for hårdt. Altså, de der dårlige jokes, der ikke er sjove mere, og en af dem, som står og giver lidt for mange drinks. Altså, det er jo ikke sjovt. Vi piger vil godt betale vores egne drinks og sådan noget. Ingen drinks? Jo, indimellem, men altså, det skal jo ikke være hver drinks. Altså, det skal jo ikke være 10 drinks på en, altså. Jeg skal jo ikke drikke mig så stiv, at jeg ikke kan finde ud af en skid, altså. Så er det jo ikke sjovt. Det er hvis hun ved, du mangler nogen at snakke med. Helt sikkert. Hvis hun ved med sikkerhed, at du ikke kan snakke med nogen fyre, altså, så falder det helt til jorden. Helt sikkert.